Hej, velkommen. Mit navn er René Lund, og jeg er nu gør klar til at komme ud og løbe en dejlig tur her i skoven. Ja, med shorts på. Og i den her vil I kunne se, at jeg har strømper i sandaler. Normalt, når man er på ferie og sådan ting, har man ikke på. Men i og det, vi er ude i en skov, hvor der kan være skovflåter, så har jeg valgt at have strømper på. Så det, I vil se mig løbe i sandaler. Det bliver lidt sjovt. Normalt plejer jeg at have løbesko på, men i dag skal vi se René løbe i sandaler. Så det kommer nemlig her, eller I kan også se det nu her, at René han løber i sandaler. Ude løb her midt om aftenen i det gode sommervejr. Ja, skal vi ikke bare nyde René han løber, og ellers så ses vi, når det er færdigt, til noget mere med mig. Vi ses. Hej hej.